Kapitel 3. Barndom. Der var mange tjenestefolk på Rungstedlund i Karen Bliksens barndom. Der var en kokkepige, to stuepiger, en barnepige, en vaskekone, en kusk og en gartner. Lønnen var ikke stor. Kokkepigen fik 18 kroner om måneden, og stuepigerne fik kun 16 kroner. De arbejdede fra klokken 6 om morgenen til sent om aftenen. Ferier var en særlig gave, men de var tilfredse. Pigerne rejste kun for at gifte sig, og så sagde de farvel med tårer. Barnepigen hed Malle. Hun boede på Rungstedlund i 40 år. Hun kom fra en fattig familie, og hun kunne ikke læse og skrive. Men hun var god til børn, og børnene elskede hende. Pigerne gik ikke i skole. De havde en lærerinde. Hun hed Marie. Hun kom og underviste de tre piger et par timer hver dag. Men de lærte også meget af deres mormor. Hun var fra England, og hun lærte dem at tale flydende engelsk. Kusken hed Alfred. Han lærte Karen Bliksen at ride. Han var meget trofast. Han var på Rungstedlund i 60 år. Derfor fik han en medalje af kongen Frederik den 9. Alfred syntes, at kongen var flink. Kongen inviterede ham på frokost, men Alfred sagde nej tak. Han havde lige spist. Så drak kongen og Alfred en bajer sammen. Om natten den 14. juli 1898 brændte stallene på Rungstedlund. Karen Bliksens mor så ilden fra sit soveværelse. Hun vækkede alle på gården. Så løb hun ud i nattøj og lukkede hestene og køerne ud. Men svinene og hønserne kom ikke ud. En af karlene døde under branden, og hunden forsvandt under branden. De fandt den næste dag. Den var også død. Og børnene græd meget. Efter branden rejste Karen Bliksen med sin mor og sine to søstre til Schweiz i 8 måneder. I et halvt år gik de tre piger i fransk skole. Det var første og sidste gang, pigerne gik i en rigtig skole. Kapitel 4. Malerier. Karen Bliksen og hendes to søstre fik ikke nogen uddannelse. De var jo piger, og de skulle bare giftes. Men de var meget dygtige alle tre. Den ældste søster, Ea, sang. Den yngste søster, Elle, spillede violin og skrev. Og Karen Bliksen skrev og malede. I 1902 begyndte hun på en tegneskole i København. Alfred kørte hende til Klampenborg, og hun tog toget til København. På vejen smed hun sin madpakke ud, og om aftenen sagde hun, "Jeg kan ikke spise noget. Jeg har spist for meget til frokost." Hun ville være tynd, og hun var tynd resten af livet. Året efter kom hun på en malerskole for piger. Der gik hun i 4 år. Mændene havde deres egen skole, og man passede godt på pigerne. Men hun lærte ikke så meget. I 1910 rejste Karen Bliksen til Paris. Hun flygtede fra sin ulykkelige kærlighed. Og hun var tung om hjertet. Hun rejste sammen med sin søster, Ea. Karen Bliksen skulle studere kunst, og Ea skulle studere sang. Paris var en dejlig by, og Karen Bliksen begyndte på en malerskole, men hun kom næsten aldrig på skolen. Hun havde mange venner i Paris, og de gik på museer, til opera og på caféer. Karen Bliksen malede lidt i de år, hun boede i Afrika. Hun malede fugle, og hun malede mennesker. En dag malede hun en ung mand.
Han sad meget uroligt, og Karen Bliksen blev sur på ham. Så tog hun en pistol og parrede på ham med pistolen. "Sid stille," sagde hun, "eller jeg skyder." En anden dag malede hun nogle citroner. Hendes bror Thomas sagde, "Det er et smukt billede, men jeg har aldrig set så røde citroner." Karen Bliksen rev billedet i stykker og sagde, "Jeg vil aldrig male mere." Hun malede flere billeder. De var gode. Men hun blev aldrig kendt en kendt maler. I dag kan man se flere af Karen Bliksens malerier på Rungstedlund.